Ja, nu begynder showet. Her er alle mine rekvisitter. Vent lidt. Jeg mangler en ting. Hvad er det nu? En 50'er, ja. Må jeg love det? Værsgo. Tak. Helt almindelig 30. Ja, selvfølgelig. Se her. Og også på den anden side. Så lægger vi den her. Så må vi hellere begynde. Så, lad os se. Tager vi den her. Tager vi den her. Lægger den ovenpå her. Så den her mænd, den skal forsvinde. Så vi tager den herover. Ser vi. Trylle, Arnold. Tryl. Nu håber vi, du har gjort dit job. Skal vi se her. Ingen mønt at se. Skal vi sætte på igen her. Og så kan vi se. Trylle, Arnold. Nu skal du aftrylle. Okay? Aftryl. Så fjerner vi den her. Og mønten er der jo. Det er bare Trylle, Arnold. Vi får hjælp af. Så fedt. Farvel. Jo.